Velkommen til Lynge-metoden, som er mentale værktøjer til at styrke dit mindset. Lynge-metoden er et univers af mentale værktøjer, som har sat rigtig mange mennesker fri for stress, angst, depression, problemstillinger, som har fyldt hele deres verden. Og vi alle sammen, et eller andet sted vil både du og jeg vil gerne have et liv, hvor vi kommer op i toppen og bare nyder vores liv. Men hvis vi ikke nyder vores liv, så mange gange så vil selve livet bare dræne vores energi, fordi der altid er problemer og issues og ting, vi fokuserer på, som nogle gange bare dræner vores energi, som gør, at vi får hjertebanken og uro, og vi ikke kan sove, og vi går i konflikt og fokuserer på alt det, der er negativt. Det vil jeg gerne hjælpe dig med at undgå. Fordi over 20 år har jeg udviklet værktøjer, som kan være med til at sætte dig fri for mange af de problemer, du har. Men Søren Lynge, virker det? Ja, prøv bare at se Maria her. Maria, hun er sagsbehandler. Hun har haft det rigtig, rigtig dårligt i en lang periode. Hun blev sygemeldt på grund af hjertebanken og uro og stress og bekymringer. Og efter ganske kort tid, efter hun har været i Lynge-metoden, så blev hun sat fuldstændig fri. Hun lærte at håndtere de her tanker, som har skabt irritation og problemer for hende. Og i dag så er hun tilbage på arbejdsmarkedet og har det super godt. De her beretninger, dem får vi hver dag. Der er rigtig mange mennesker, det er nok en nyhed for mange, som kæmper med stress og angst i Danmark, omkring 700.000. Men kan man få en pille til at mindske sin stress? Nej, det kan du ikke. En læge han kan skære dit problem væk, eller så kan han medicinere dit problem væk, men han kan ikke give dig nye værktøjer til, hvorfor du har fået din stress og hvordan du undgår den. Det kan en pille ikke hjælpe dig med. Stress det kommer kun på baggrund af bekymringer, og en pille kan desværre ikke fjerne dine bekymringer, men det kan Lynge-metodens værktøjer. Jamen kan man så ikke få en pille, fordi jeg har lidt angst? Nej, det kan du heller ikke. Angst det fremkommer på baggrund af, at man har en masse tanker, man fortolker som at være meget angstprovokerende og farlige. Så ryger det op i et center op i vores hjerne, der hedder amygdala. Og amygdala sætter hele vores krop i alarmberedskab, så vores hjerte banker, og vi mistrives, og vi ikke kan sove om natten. Jamen kan man så få en pille mod depression, Søren? Nej, det kan man heller ikke. Fordi depression det kommer på grund af et for stort fokus på negative ting, vrede ting, irriterende ting. Og det kan en pille altså ikke hjælpe dig med. Den kan måske dulme dine bekymringer, dulme dine smerter og sætte sådan en lille osteklokke ned over dit hoved, så den ligesom får følelserne og tankerne til at falde lidt ned. Men der kan jo ikke fjerne årsagen til dine problemer, som er den måde, du tænker på, som er den måde, du handler på. Og her går vi altså ind i Lynge-metoden og supplerer psykiatrien og psykologer op med at give værktøjer til alle de mennesker, som er i Lynge-metoden. Så Lynge-metoden det er altså mentale værktøjer dag for dag, uge for uge, med hvad du præcis kan gøre anderledes for at komme i mål med at få et bedre liv. Har du lyst til at arbejde med dig selv? Og du tænker, jeg burde egentlig arbejde med mig selv. Det kan selvfølgelig være lidt angstprovokerende at gå i gang, men der er ingen tvivl om, dem af jer, der gør det, altså dig, der gør det, du får et nyt liv af det. Og jeg kan ikke hjælpe dig til at tage beslutningen. Altså hvis du gerne vil have et bedre liv om et år, end du havde sidste år og i går og i dag, så bliver du nødt til at gøre noget anderledes. Efter den her præsentation, så har jeg et webinar. Og det har jeg, fordi at rigtig mange mennesker igennem Lynge-metoden i de sidste mange år er blevet sat fri fra deres problemer, fra deres stress, fra deres angst, fra deres familiekonflikter og alt muligt andet. Og der vil vi gerne bevise, hey, det hjælper altså at arbejde med sig selv. Faktisk har det her hos os hjulpet så meget, at vi i dag hjælper mange psykologer, vi hjælper mange psykiatrier, og vi hjælper mange kommuner og jobcenter, fordi de her værktøjer, de er altså sat til at gøre en stor effekt i menneskers liv. Og vi har rigtig meget evidens på, at Lynge-metoden har gjort en stor forskel. Hvis du er i tvivl, så gå ind på Trustpilot og se, hvor mange mennesker, der har fået et nyt liv. Eller gå ind på lyngemetoden.dk og se, hvad vi har mere til dig. Nu vil mit webinar gå i gang. Glæd dig, for det kan være med til at styrke og overbevise dig om, at måske skulle du også arbejde med dig selv, og så kan du byde velkommen til et nyt og bedre liv allerede om få uger. Kan du have en smuk dag, og jeg glæder mig til vi ses igen. Hej. Hjertelig velkommen til den her træningsvideo. Videoens udelukkende formål, det er at få dig til at reducere alle former for bekymringer, stress og frygt og angst i dit liv. Men er den her video, træningsvideo, din tid værd? Jeg kan i hvert fald fortælle dig, at helt almindelige mennesker, de har fået reduceret op til 95% af alle deres udfordringer og problemer igennem nye, intelligente færdigheder. Og jeg vil love dig for, med 200% garanti, det kan også komme til at ske for dig.
Men hvad vil det egentlig betyde for dig at lære at give slip på alle dine problemer? Hvad vil det betyde for dig at få et helt liv fuldstændig uden stress og angst og frygt og mindre værd, negative tanker og alt muligt andet vrede? Hvad vil det betyde for dig? Ved du godt, der er millioner af mennesker, der hver dag lever helt uden problemer? Ved du godt, der er mennesker, der er bedre til at løse og undgå problemer, end du og jeg? Ved du godt, der er mennesker, der ikke har alle de her problemer, som du og jeg har? Men hvad kan vi lære af dem? De mennesker, vi kan lære noget af, dem skal vi snakke om i den her video her. Men Søren, er det ikke bare nu en sådan fuldstændig ligegyldig tidsspilvideo i mit liv? Jeg har jo lyttet på dig 100 gange. Nej, det er ikke tidsspil at se den her video her. Fordi jeg kan love dig for, at mange af dem, jeg kommer til at præsentere for dig i dag, de kommer til at imponere dig, fordi de har gjort noget, som du måske inderst inde længes efter. De har også haft et liv med lidt stress og lidt angst og mindre værd og for mange problemer og vrede i deres liv. Og nu er de altså lært gennem nye færdigheder at give slip på alle de her ting. Her har vi Lonnie. Lonnie fra Ballerup. Hun er gået fra at være dybt stresset og negativ til at være sat fuldstændig fri for stress og vrede i sit liv. Det er det samme for Josefine. Hun har haft det fuldstændig ligesom Lonnie. Havde en masse problemer på hendes arbejdsplads. Der skete en masse ting, som hun ikke rigtig kunne forstå, hvorfor skete. Men det endte ud med, at hun fik drænet sin energi. Hun blev irriteret, hun blev vred. Hun fik stresset sig selv op på sin arbejdsplads. Og det gjorde bare, at hun blev så vred, så frustreret. Og i dag er hun sat fuldstændig fri fra problemer. På se. Og nøjagtigt det samme resultat skete for Alf. Alf er revisor og kommer fra Jylland. Og han tog sig selv en dag i at bare være grundlæggende utilfreds med alt. Han var negativ, stresset, og hver dag så oplevede han bare at være irriteret. Men fra den ene dag til den anden, der bliver han sat fuldstændig fri for de her ting. Han lærte nogle ting, han lærte nogle nye færdigheder, som gjorde de tankeprocesser, som skabte stress, angst og depression og irritation i hans liv, dem bliver han sat fuldstændig fri fra. Det her det er altså bare få mennesker ud af flere hundrede, der har været igennem vores metode, og som har fået et helt nyt liv, sat fri fra stress og frygt og angst osv. osv. Og det kan altså også komme til at ske for dig. Jeg ved altså, hvad jeg taler om, og det er den her slags resultater, som jeg gerne vil være med til at skabe i dit liv. Selv eksperter har udtalt, at den her metode er livstransformerende for enhver, der ønsker at skabe et liv fuldstændig i ro og balance, i frihed og sat fri fra problemer. Prøv at høre nogle af eksperterne her, hvad de siger om lyngemetoden. Jeg er Britta Tønnis, og jeg er privatpraktiserende autoriseret psykolog. Lyngemetoden er så effektiv, fordi det ikke bare er en sludder om fortiden. Det er konkrete redskaber og værktøjer, som du kan bruge i din hverdag til at skabe forandringer, som giver dig en bedre og mere positiv hverdag. Jeg heter Camilla Søgaard. Jeg er uddannet som læge, specialiserte mig inden psykiatrien og blev psykiater og jobbet som overlæge ved Norges største akuttpsykiatriske afdeling i 15 år. Jeg vil virkelig anbefale mennesker at prøve lyngemetoden fremfor at bruge masse penger på terapi hos private psykologer eller psykiatere. Hvis du sitter der ute og sliter med bekymring, overtænkning, stress, søvnproblemer, så vil jeg virkelig anbefale, at du tager en titt på lyngemetoden. Ja, som du kan se, når selv førende psykologer, neuropsykologer og psykiater, de fortæller, at lyngemetoden skaber stærke resultater i menneskers liv, så er den her video nok ikke helt spild af din tid. Hvis du har en oplevelse af, at de samme problemer, de forfølger dig måned efter måned, og du efterhånden har flere negative tanker end positive tanker, at du måske har svært ved at finde ro og balance i dit liv, og du ikke rigtig nyder dit liv på samme måde, som du gjorde for 10 år siden, ja, så er der altså mange ting, du kan lave om. Der er måske for mange ting, der chikanerer dig. Du har måske mistet en masse energi og glæde i dit liv, og savner egentlig at få den gamle identitet og det samme gamle glæde frem igen. Ja, så skal du måske gøre som mange andre. Få en mentor i dit liv, eller få et program, der kan få dig til at komme tilbage on track igen. Jeg kan i hvert fald fortælle dig, at de mennesker, jeg har trænet, de har skridt for skridt for at vide, hvad de præcis skulle gøre anderledes for at komme videre i deres liv. Og når man får det her klap på skuldrene, og får et program, som har virket for 1000 andre, ja, så kan det altså også komme til at virke for dig. Men faktum er bare, at de fleste danskere, de gider ikke have hjælp. Og netop derfor sidder de fast i deres problemer. Deres liv står stille, og de fleste danskere synes faktisk, det er pinligt at spørge om hjælp. Og det er fuldstændig gak i låget, fordi i virkeligheden, så fortæller det, hvor mange undersocialiserede mennesker der er i Danmark. For faktum er bare, at det er kun succesfulde mennesker, der spørger om hjælp. Det er succesfulde mennesker som præsidenter, sportsfolk,
topidrætsudøvere, direktører, der spørger om hjælp, og dermed kommer de faktisk til at skabe flere resultater end andre. Og hvad er det, vi kan lære af de her vellykkede mennesker? Ja, vi kan i hvert fald lære, at livet skaber større resultater, når man får den rette hjælp, og når man får de rigtige værktøjer. Så har du lyst til at tage action, har du lyst til at bryde ud af din comfort zone og skabe en stor forskel i dit liv, så vil den her video i den grad være med til at hjælpe dig, fordi den her metode har hjulpet tusindvis af mennesker. Og realiteten for de fleste mennesker, det er bare, at rigtig mange mennesker i Danmark, de kæmper med stress, angst, problemer osv. osv. Og de fleste, de sidder faktisk bare og venter og håber på, at det bliver bedre i morgen. Det sker nok helt af sig selv. Og det er bare naivt på mange områder, fordi faktum er bare, at der kommer ikke en anden tilfældig kommende begivenhed, der kommer til at ændre dine problemer helt automatisk tilfældigt. Der er mange, der tænker, jamen Søren, når jeg skifter arbejde, så kommer det til at gå bedre. Eller når jeg bliver gift, kommer det til at gå bedre. Nej, når jeg bliver skilt, kommer det til at gå bedre for en kraven, jeg har derhjemme. Eller når jeg vinder i lotto. Faktum er bare, at de fleste mennesker, de kommer ikke til at få et bedre liv på et splitsekund ved en tilfældighed. Tværtimod, så kommer de fleste til at lide i mange år med de samme problemer, der forfølger en måned efter måned, år efter år, og som faktisk ikke bliver bedre, men tværtimod værre. Så er det de fleste danskere, de bliver lidt desperate. De erkender måske på et lille plan, at de har et problem. Så ser de lidt gratis videoer på internettet, og de snakker med deres venner eller med en psykolog i en periode, og igen tænker, jamen, det går nok over af sig selv, de problemer, jeg har. Men faktum er bare, at man får ikke resultater, de resultater, man godt kunne tænke sig, hvis man ikke gør noget desperat anderledes. Og ja, nogen lærer virkelig af sig selv at give slip på stress og angst. Men for mange så sker det først efter 2 år, eller 4 år, eller 10 år. Og for de fleste så bliver det faktisk aldrig til noget som helst. Der bliver ikke slået hul på bylden, og de fleste opnår ikke at få den her ultimative frihed, hvor de kan få et liv, hvor de griner og har det godt hver dag. Hvor de er sat fri fra negative tanker, som gør, at de kan sove trygt og glæde sig over deres arbejde, deres eget liv. Mange mennesker, de spørger sig Helse eller Aura Laura i en god mening. Og se om de kan prøve at hjælpe. Men mange gange, så mange af de mennesker, vi spørger, deres eget liv sejler lige så meget som ens eget liv. Der er rod i økonomien, der er rod i ægteskabet, der er rod i huset. Og det er som ofte sådan de blinde, der leder de blinde. Mange byder ind med at kunne hjælpe, men mange skaber bare ikke langvarige resultater. Og det er derfor, vi forbliver i vores problemer. Og det er ikke det, jeg er interesseret i. Men hvem er jeg? Jo, jeg hedder Søren Lynge, og jeg har læst psykologi i over 10 år. Men jeg aner intet om diagnoser eller sygdom. Til gengæld har jeg gjort mig til ekspert i sundhed. Jeg ved, hvordan du bliver rask. Og det har jeg holdt over 4.500 foredrag i. Jeg har været inviteret ud som ekspert i utrolig mange virksomheder, flere tusind faktisk, og skoler og kommuner og foreninger, for at fortælle om positiv psykologi. Det er jeg også skrevet 11 bøger omkring personlig udvikling. Hertil så er jeg udvikler af Lynge-metoden, og jeg er centerchef for det, der hedder Center for Kognitiv Udvikling i København. Jeg har været mentor for rigtig mange ledere, virksomheder og hjulpen. Regeringen for den sags skyld har jeg også været inde omkring. Og jeg har en hel historik af mennesker, hvis liv er blevet totalt forvandlet igennem mine livsprincipper. Jeg har investeret over 4 millioner i forskning. What works? Hvad kan vi gøre for at hjælpe andre mennesker? Og for uden alt mit arbejde, ja, så elsker jeg bare velgørenhed. Jeg elsker at hjælpe mennesker. Det er mit DNA, det er at gøre en kæmpe forskel. Og det praktiserer jeg har gjort de sidste 20 år ved at have et botilbud. Jeg har været familiefar og plejefar for rigtig mange børn og unge. Jeg har en afdeling i mit hus på et par 100 kvadratmeter, hvor jeg har hjulpet unge, som bor hos mig 24/7, og det har de gjort de sidste 20 år. Derudover så har jeg også holdt juleaften for fattige og ensomme. Det har jeg gjort i rigtig mange år, den 24. december. Og mange af jer har sikkert set det på internettet, hvordan jeg har været meget sådan i tv omkring det. Jeg ved ikke, om jeg har været den sådan mest... Jeg er nok ikke den eneste, der har gjort det, men jeg har i hvert fald været den, der har brugt rigtig meget eksponering ved at gøre det, fordi at jeg har været med til at hjælpe mange mennesker juleaften, som har det svært. Rent privat, ja, så har jeg 3 skønne børn, og jeg bor her ved min familie, sammen med min familie, her på en stor gård i Ballerup. Og som sagt, så er jeg ekspert i sundhed. Jeg har simpelthen en opskrift på, hvordan du kan blive rask, og hvordan du kan komme til at leve et liv fuldstændig sat fri fra bekymringer, stress og irritation og frygt.
Mange mennesker, de lever med lystbetonethed og vrede og fedme og alt muligt, som de ikke ønsker at have i deres liv. Og hvis du har lyst til at blive sat fri fra alle de her ting, ja, så er den her video altså for dig. Den her præsentation, den er nemlig for dig, der er træt af de tanker, som skaber irritationer og frygt og vrede og angst i dit liv. Dig, som mangler energi og har lyst til at lære at bruge din energi anderledes. Vi alle sammen har jo den samme mængde af energi. Vi bruger den bare meget forskelligt. Eller rettere sagt, vi misbruger den rigtig meget forskelligt. Og derfor er det utrolig vigtigt, at man lærer, hvordan kan jeg bruge min energi rigtigt, min dyrebare energi, og ikke lade andre frarøve eller frastjæle min energi. Det handler det jo i virkeligheden om, når vi skal have et bedre liv, end det vi har. Og der er så mange myter i forhold til det at få et bedre liv. Nogle bilder sig selv ind, ja, man skal igennem flere års behandling, Søren, for at få et bedre liv. Ej, det er altså ikke rigtigt. Og andre siger, jamen Søren, tiden læger alle sår. Ja, og det er heller ikke helt rigtigt. Der er altså mange, der går rundt med deres problemer de næste 20 år, så det er altså ikke helt sandt. Og så er der den her sådan støv vestjyde, der siger, at det forsvinder nok af sig selv. Og nej, det er altså ikke altid, det gør det. Andre mener, man skal igennem en coach eller en psykolog for at komme videre, eller man skal spise en pille, men det er altså ikke altid sandt. Nogle få har også sagt, at man skal da have en diagnose for at komme videre. Nej, ikke nødvendigvis. Du skal huske på, en diagnose, det er bare en dokumentation på, at du har et problem, men det er jo ikke en løsning på dit problem. Piller, de kan også dulme din smerte, men de kan jo ikke løse dine livsstilsproblemer, som forårsager din smerte. Og derfor er det utrolig vigtigt, at vi lærer at arbejde med os selv. Det er utrolig vigtigt, at vi lærer at tænke på, hvad kan vi lære af de mennesker, der er mere vellykkede end os, og hvordan kan jeg på samme måde blive vellykket og succesfuld i mit eget mindset. Og det skal jeg træne dig i den her video. Faktum er, at skal du hjælpe dig selv, så skal du bruge rigtig lang tid på det, og rigtig mange kræfter. Alt det er kun noget folk de siger, fordi de endnu ikke selv har skabt de store resultater i deres eget liv. Det er altså ikke tilfældighed eller den krydsede fingre, du ved, der skaber forandringer. Men det er et struktureret træningsprogram, der har skabt forandringer for de fleste mennesker. Proppet med en lang opskrift på vellykkede, succesfulde mennesker, hvad de har gjort rigtigt igen, og hvad vi andre kan lære af dem. Jeg plejer at sige på den her måde. Almindelige mennesker, de lærer deres egen fejl. Men succesfulde mennesker, de lærer af andres fejl, så er de fri for at begå fejlene selv. Og så har vi de undersocialiserede mennesker. Det er mennesker, som verden lærer noget af deres egen fejl. De lærer selv ikke noget andres fejl. Og derfor bliver de ved med at begå fejlene igen og igen. Og det er typisk dem, som slipper problemerne med ind i deres fremtid. Og vi kender dem alle sammen godt. Du kender godt typen. En ven, en bekendt, en kollega, der bare altid har problemer. Og som selvfølgelig ikke selv vil erkende, at de har et problem. Og de vil overhovedet ikke erkende, at de kunne forbedre deres livsstil. Men faktum er bare, at det kan vi alle sammen. Prøv bare at se Sonny. Jamen, velkommen i dag, og specielt til dig, Oscar. Tak for det. Jamen, Oscar, sådan før i tiden, nu siger du, at du har kæmpet lidt med noget stress og lidt angst. Kan du prøve at fortælle, hvordan du havde det før i tiden? Jeg kunne ikke sove om natten. Jeg var meget ængstelig, og var bare inde i sådan et mentalt loop, hvor det hele tiden bare blev værre og værre. Altså, at jeg kunne ikke finde ud af at stoppe toget igen på en eller anden måde. Altså, det var sådan, så snart, at man bare kørte ud af en eller anden tangent med nogle negative tanker, så blev det bare værre og værre og værre. Så ubevidst fodrer du så de tanker, tænker du? Ja, fuldstændig. Altså, det var jo, jeg satte gang i nogle mekanismer inde i mig selv, som jeg jo så ved nu, at jeg gjorde, at jeg selv var skyld i, men jeg vidste jo ikke på det tidspunkt, at det egentlig var mig selv, som der satte gang i det. Så jeg havde svært ved at se, hvordan jeg nogensinde skulle komme ud af det igen. Altså, jeg var bare konstant energiforladt. Jeg aflyste aftaler. Jeg kunne ikke rigtig være noget for nogen. Altså, jeg kunne knap nok være noget for mig selv, fordi at jeg bare havde det mega, mega skidt. Og den der følelse af magtesløshed, og jeg tror bare også overbevist om i lang tid, at det kunne ikke lade sig gøre, at komme ovenpå igen, og få sin energi tilbage igen, og sove ordentligt om natten og sådan nogle ting. Jeg tror ikke, man er en specielt god guitarist, hvis man har det. Den livssituation, du havde der? Nej, altså når jeg ser tilbage, så føler jeg egentlig også, at det var en lang periode, hvor at jeg var jo ikke særlig produktiv og ikke særlig effektiv, og det eneste det handlede om, det var jo egentlig nærmest bare sådan at kunne finde nogle flugtveje, hvor man sådan kunne få noget ro. Så nej, jeg var jo ikke særlig produktiv i skolen, jeg var ikke særlig produktiv med musik, og generelt set så var det jo bare sådan en periode, hvor jeg bare føler, at al den tid der, den vil man jo godt have haft igen, man kunne bruge til noget mere konstruktivt. Ja. Hvordan har du det i dag? Jamen, det er en helt anden situation, uden at det sådan skal lyde for, nu er det hele bare
selvfølgelig så, går tingene op og ned, men jeg har det meget, meget bedre. Altså, jeg sover godt om natten, jeg har, føler, at jeg har fået mit liv tilbage igen, altså jeg føler bare, at jeg har fået kontrollen igen. Altså det er jo også igen det med, det er jo ikke fordi det handler om, at der ikke må være noget, der er negativt, eller noget, der ikke er hårdt, men det er jo mere det der med at kunne føle, at jeg står ved roret i mit liv. Altså at jeg kan navigere, når tingene de bliver svære, men at jeg har ligesom bare fået værktøjene til, at jeg ser det lidt som mit indre kompas, at en gang imellem, så svinger jeg lidt ud i nogle retninger, men jeg ved ligesom, okay, nu er jeg herude, så skal jeg bruge det her værktøj til at komme tilbage igen. Så jeg ser det ligesom hele tiden som sådan en måde, hvorpå at jeg kan holde mig selv i den røde tråd hele tiden. Wow, hvor meget stress og angst har du i dag? På en skala fra 1 til 10, jamen, så vil jeg nok sige 0, faktisk. Eller, altså, ja, meget. Altså, igen, som sagt, altså, der er der ting, som der presser ind imellem. Sådan har vi det jo alle sammen, at nogle gange skal man nå nogle deadlines og sådan noget, men det er mere det der med, at jeg lader det ikke påvirke mig. Wow. Altså, jeg kan finde ud af at slippe det med det samme igen, og jeg ved, at jeg kan sætte en timer og sige, nu arbejder jeg på det her, og altså, selvfølgelig så går man det efter at nå det, men altså hvor førhen, hvis jeg så ikke nåede det, så ville det være jordens undergang, men nu har jeg det sådan, jamen så må jeg jo gøre det igen på et andet tidspunkt, altså igen, jeg kan ikke gøre noget ved det, altså jeg gjorde mit bedste lige nu og her, så ja, det har bare fået værktøjerne til sådan at kunne holde mig selv i ro, uanset om det stormer. Jeg tror lidt er den bedste måde at sige det på. Altså jeg synes det er meget, du bruger også tit den her med at være kaptajn på eget skib, og det er vigtigt. Kaptajnhatten på, altså det med at kunne stå ved roret, selv når det stormer, og stadigvæk kunne holde kursen. Så det er sådan, det jeg føler, jeg har lært, hvis jeg sådan skulle sætte et billede på det. Wow. Ja. Den første generation af psykologi i hele verden, det var det, vi kalder Freud-generationen. Det er implementeret alle psykologer i hele verden. Så kom der den anden generation, det er det, vi kalder kognitiv træning, hvor at folk de begynder at arbejde med hjernen og tanker. Så kom den tredje generation, som vi kalder mindfulness og metakognitiv psykologi. Rigtig mange psykologer rundt omkring i verden, de mener, at Lynge-metoden er den fjerde generation, definerer den fjerde generation af psykologi, som vi kalder interaktiv psykologi, hvor vi simpelthen praktiserer psykologien hver dag. Vi har simpelthen gået ind i hjernens indlæringsprincipper, og i stedet for bare at tale om psykologi en gang hver 5. uge, så går vi ind og træner folk med daglig træning, med visualiseringer, med gentagelser, med live interaktion, med en mentaltræner, der ringer en op. Hele den her nye psykologi, interaktiv psykologi, hvordan tror du, den har været med til at helbrede og hjælpe dig? Jamen, jeg ser lidt igen det med, at jeg har fået en træningsplan, altså ligesom at man har et fitnessprogram, når man er nede at træne, altså at, jeg tror ikke, man kommer så langt, hvis man bare går ned og sådan, i dag der har jeg lyst til at køre dem her, og det har man sjovt nok også næste gang, altså sådan, så det er jo det der med, at jeg har fået et mentalt fitnessprogram, at jeg ved, at hvis jeg bare gør sådan og sådan og sådan, så skal jeg nok komme på rette spor igen. Wow. Og så den her... den her følelse af kontrol, altså man kan jo ret hurtigt mærke, at okay, at der sker noget, som du også nævner det her med, at man er gået ind i, altså fundet ud af, hvad der ligesom giver den bedst mulige indlæring, og ligesom kan hacke lidt sin egen hjerne, altså få sig selv på rette spor igen, og så snart at man lige har fået knækket den der kode til, at det er faktisk mig, som der er skyld i både de gode og de dårlige ting i sit liv, jamen så det giver jo bare en kæmpe frihed til at kunne... komme derhen, hvor man godt kunne tænke sig, hvad end det så er for en selv. Så det her med netop at arbejde med sig selv, det giver jo bare styrken tilbage igen. Altså, jeg er heller ikke afhængig af, at jeg skal møde op til en anden samtale hver 5. uge. Altså, hvis det er et eller andet, jeg er nede over, så... når man så er i forløb, har man jo både nogle dygtige folk omkring, så man kan spørge til råds, der er Zoom-møder og alt det her, men vigtigst af alt, så har jeg selv lært at fiske, hvis man kan sige det. Altså, at... I stedet for bare sådan at blive fodret, så kan man ligesom lære selv at være den, der kan give en de ressourcer, der skal til, for at man kommer derhen, hvor man gerne vil. Mega fedt. Her til allersidst, Oscar. Hvordan er det egentlig at være i fuld kontrol af sin egen tanke? Jamen, det er fantastisk. Ja, det er lidt surrealistisk, når man ikke i en lang periode ikke har været det, og så også heller ikke har haft troen på det, sådan kunne lade sig gøre. Og sådan lidt magtesløs, altså har søgt ud, nok også desperat i nogle tilfælde, altså for ligesom at prøve at finde et eller andet, der virker. Så det er da fantastisk, det er jo en kæmpe gave og en styrke, som man jo kan bruge resten af sit liv, og det er jo også, når man først forbedrer sig der personligt, så kan jeg jo også mærke, at det får man det også bedre i sine relationer, og man får det bedre i sin karriere, og altså så det er jo
det er jo alle aspekter af ens liv, som det påvirker. Det er jo ikke kun ens... Nej. Altså, at det, man kan sove godt om natten. Altså, det påvirker jo alt i sit liv. Så med den karriere, så er vi får lov til at høre dig spille live en dag alle sammen. Det håber jeg da. Tak for i dag. Ja, tak for i dag. Tak for i dag. Er det ikke fantastisk at se, hvor han er i dag? Et fuldstændig andet menneske. Og han har lært ikke at have stress eller frustrationer. Han har lært at få løsninger på alle sine problemer. Og det kan også ske for dig. Han var grundlæggende træt af lange snakke om fortiden og lange coaching-sektioner, hvor han selv skulle finde og sidde og gætte et svar. Men han fandt simpelthen løsningen på hans stress og hans angst og hans negative tanker og alle hans problemer. Det er den her slags mennesker, som jeg arbejder med. Helt almindelige mennesker, som har helt almindelige problemer og helt almindelige udfordringer, og som selv kan se, at de har et problem, og nu har lyst til at få værktøjerne til at få det bedre. Og det kan du også få. Det vil jeg garantere dig for. Vi beder altså ikke bare til Gud, og tror på, at den eneste løsning, det er, at han skaber mirakler i vores liv. Nej, vi arbejder med konkrete, strukturerede færdigheder, som udvikler os til at mindske vores problemer. Så sagt med andre ord, jo flere færdigheder, jo færre problemer. Hvorfor tror du, at nogle mennesker de er bedre til at sige fra, tro på sig selv, skabe større resultater, løse problemer allerede inden de kommer? Hvorfor tror du, at nogle mennesker de er bedre til at tiltrække flere stabile mennesker og succesfulde mennesker? Hvorfor tror du, at nogle mennesker de aldrig er ensomme, og de er bedre til at skabe stabile venner? Ser du, der er altså nogle mennesker, der gør det bedre end dig og mig, og dem kan du og jeg lære noget af. Hvis vi efterlever de samme principper og værdier og træner de samme færdigheder, som de har, så skaber vi altså også de samme resultater, som de har skabt i deres liv. Hvad vil det betyde for dig at få flere færdigheder, så du kan kommunikere og strukturere dit liv på et helt nyt niveau? Hvis det har en betydning for dig, så lad mig prøve at fortælle dig, hvorfor jeg skabte Lynge-metoden. I 2012, der oplevede jeg, at mange af mine relationer og venner og dem, jeg arbejdede med, de havde mange problemer. Mange af dem de gik til psykolog, nogle gik til lidt coaching, nogle de gik til nogle forskellige træningsting, og andre de prøvede bare at hjælpe sig selv. Faktum var bare, at rigtig mange af de her mennesker, de havde de samme problemer uge efter uge, måned efter måned, år efter år. Og jeg tænkte, man må da kunne skabe en ny metode, der er mere effektiv. Hvordan kan det være, at der er flere og flere mennesker, der får angst i Danmark, og får stress i Danmark, og får problemer i Danmark, nu hvor der er så mange psykologer? Måske kunne man tænke, at der kunne ske noget anderledes, eller man kunne takle det på en anden måde. Og der opfandt jeg Lynge-metoden. Et nyt træningssystem, en ny type psykologi, som skaber andre resultater. Jeg opfandt et system, hvor man ikke skulle analysere fortiden for at få en bedre fremtid. Traditionel psykologi, der sidder man jo og analyserer fortiden og spørger ind til dine følelser, hvad du tænkte, og hvorfor du tænker, som du gør, og hvad du følte, da du tænkte. Men jeg mener altså ikke, det skaber et bedre liv. Vi har skabt en ny type psykologi. Må jeg købe en vokal? F som i eftermiddag, M som i emhætte. Nej. Vi har skabt en ny type psykologi, som træner folk i at forstå, hvad de præcis kan gøre anderledes, i stedet for at analysere deres fortid. Lynge-metoden er heller ikke som almindelig coaching. Fordi i coaching, der skal man selv finde et svar. Lynge-metoden er faktisk omvendt coaching. Der har vi et svar. Vi har en specifik opskrift, du blot skal følge. Og i dag kalder vi metoden, som sagt, Lynge-metoden. Og der er flere og flere mennesker, som efterlever vores principper, og dermed opbygger nye færdigheder, og dermed skaber større resultater i deres liv, og dermed bliver mere lykkelige. Der er sådan et engelsk slogan, der hedder The ultimate social outcome is happiness. Og det er jo i virkeligheden det handler om. Det er, at vi må begå os meget bedre i vores liv, så vi har flere glade dage og gode dage, i stedet for en masse problemer i vores liv. I dag har flere kommuner købt Lynge-metoden og tilbyder det gratis til deres borgere. Hvorfor gør de det? Ja, det gør de, fordi det er langt billigere og langt mere struktureret og langt mere effektivt end mange af de dyre programmer. Vi er også i Norge i dag, og vi er i Frankrig i dag. Så man kan sige, hvad er Lynge-metoden? Jo, Lynge-metoden det er et online-kursus for dig, der er træt af problemer, og som ønsker at vide, hvad du igen præcis kan gøre anderledes. Helt fra 1996 har jeg brugt utrolig meget tid på at analysere mennesker og deres årsager til problemer og mistrivsel. Og min forskning viser, at mennesker, de har ikke sådan et uanet antal problemer, men tværtimod er det oftest de samme typer problemer, vi mennesker vi kæmper med. De typiske problemer, som hovedparten af alle mennesker kæmper med, er følelsen af svigt og mindreværd, stress, overtænkning, angst og frygt. Og fælles for mange er,
at de her problemer, de vækker følelser som skuffelse, tristhed, opgivenhed, udmattelse eller vrede. Vi opdagede også, at hovedparten af menneskers problemer kunne undgås, hvis man udviklede folks evne til at forstå, hvordan problemer opstår, og dermed, hvordan man undgår problemerne. Og igen, det er sidenhen blevet til lyngemetoden. Et kursus, hvor man udvikler færdigheder gennem viden og forståelse og praktisk træning. Og med dem i bagagen, ja, så undgår du faktisk hovedparten af alle dine problemer, og dermed sparer du en masse dyrebar energi. Vi mener nemlig, at alle psykiske lidelser primært skyldes livsstilsproblemer, som ofte kan relateres direkte tilbage til kaos i vores følelsesliv, undertrykte følelser, undersocialisering eller manglende personlige eller sociale færdigheder. Og ja, problemer gør ondt. Og har man ikke de rigtige værktøjer, ja, så kan de fylde alle ens tanker, og oftest med lange sygemeldinger som konsekvens. Vi oplever så her, eller jeg oplever i hvert fald, at lyngemetoden er ret enestående, fordi vores værktøjer gør det let tilgængeligt og spændende og sjovt at arbejde med sig selv og skabe stærke resultater. Fordi faktum er bare, at du selv er nøglen til at løse dine problemer. Hvad tror du er nemmest? At bygge et hus fuldstændig uden opskrift eller vejledning? Eller tror du, det er nemmest at bygge et hus, hvor du har en opskrift, som har virket for 1000 andre før dig? Jamen Søren, man kan jo ikke generalisere, man kan jo ikke sådan, du ved, det kan man faktisk godt. Fordi alle hjerner fungerer ens. Din hjerne er fuldstændig ligesom min hjerne. Vi programmerer den bare meget forskelligt. Og nogle mennesker programmerer deres hjerne ud fra frygt. Andre mennesker programmerer deres hjerne ud fra fortiden. Andre mennesker programmerer deres hjerne ud fra et mindreværdskompleks. Og andre mennesker programmerer deres hjerne ud fra sunde, succesfulde livsprincipper. Nu skal jeg lære dig noget om din hjerne. For jeg ved nemlig rigtig meget om din hjerne, netop på grund af, at din hjerne fungerer fuldstændig ligesom min hjerne. Ser du, alle tanker kommer fra din hjerne. Og når de kommer frem til din bevidsthed, så er de helt neutrale, indtil du tillægger dem en værdi eller en betydning. Når du værdisætter en tanke, så værdisætter du den ud fra, hvad der er vigtigt for dig. Du kan ikke huske alt, hvad der skete i går, men du kunne huske det, som var vigtigst for dig, det du tillagde en betydning. Og man kan sige, du kommer aldrig nogensinde i dit liv til at bekymre dig om noget, der er ligegyldigt for dig selv. Du vil altid kun bekymre dig om det, der har en betydning for dig. Og derfor er det enormt vigtigt, at vi lærer at forstå, hvilke tanker vi tillægger en betydning, og hvilke tanker vi negligerer en betydning. Fordi tanker, de har kun deres eksistensgrundlag i din hjerne, i henhold til hvilken betydning du giver dine tanker. Tanker er faktisk ligesom korkpropper her. Det er sådan nogle, der er, altså hvis de er under vand eksempelvis, og de popper op, det er sådan en meget god indikation på, hvordan dine tanker er. Fordi tanker, de popper op som sådan nogle impulstanker. Og hvis man skal analysere den her tanke, så kan man sige, at den her tanke her, den kommer aldrig til at få større indflydelse i dit liv, end den betydning, du giver tanken. Og grunden til, at mange mennesker de har det dårligt, det er simpelthen ganske simpelt, fordi at de bruger alt for meget krudt på at give ligegyldige, negative, dårlige tanker en for stor betydning igennem deres fokus, tid og opmærksomhed. Hvis du forstår det, så vil du forstå, at du selv kan lære at regulere dine tanker. Alle kan lære at blive ekspert på egne tanker, og det er det, jeg træner alle mine klienter i. Alle, der gennemgår mit online-program med personlig supervision af mig og mine medarbejdere, de får alle sammen ekspertviden om at styre og regulere deres tanker, og derigennem deres liv og deres livsstil. Din hjerne kan heller ikke skelne forskel på fiktion eller virkelighed. Det vil sige, hvis du antager, at der er en stor bunke papir på dit skrivebord inde på din arbejdsplads, og du er allerede på vej op ad trappen begynder sådan at tænke, nej, det kan jeg ikke nå, og det bliver forfærdeligt, og du har det her skrækscenarie, hvor du frygter ting, som endnu ikke er sket, så skaber du faktisk det, vi kalder bekymringer. Og bekymringer, de sætter sig i hjernestammen nærmest som stress og kan skabe angst. Det kommer vi lidt tilbage til, men faktum er bare, at det er fuldstændig ligegyldigt, om der er en bunke papir på dit skrivebord, eller der ikke er en bunke papir på dit skrivebord. Bare det, du begynder at fantasere om nogle ting, som endnu ikke er sket, så kan du skabe stress i din krop. Og stress, det er jo ikke en sygdom eller en diagnose, men det er en mental tilstand, som vi rent frivilligt vælger at blive sat i på grund af manglende viden. Du kan ikke blive smittet med stress. Stress, det er noget, man selv vælger i kraft af den måde, man vælger at tænke på. Og mange de tænker bare forkert, bevidst eller ubevidst. Og i lyngemetoden, der træner vi altså folk til, hvordan man præcis skal tænke anderledes for at undgå stress. Stress, det kommer nemlig kun af bekymringer. Men hvad er en bekymring?
Jo, en bekymring, det er tanker omkring ting, der endnu ikke er sket, eller ting, som ikke findes løsninger på her og nu. Og når du bevidst eller ubevidst vælger at tænke på ting, der endnu ikke er sket, ja, så udvikler du bekymringer. Og bekymringer er altså eksistensgrundlaget for stress. Og stress består af angst. Angsten for ikke at række til. Angsten for ikke at være god nok. Angsten for ikke at kunne nå det. Angsten for, hvad de andre tænker. Angsten for, om jeg er accepteret, osv. osv. Og når vi vælger at fokusere på alle de her tanker her, og give de her sindssyge tanker betydning, ja, så kommer det altså til at sætte sig som smerte i vores krop. Og jeg kan garantere dig for én ting. Alle negative tanker i dit liv, de sætter sygdom i din krop. Det er bare et spørgsmål om tid. Så hvis du gerne vil undgå sygdom i din krop, eller tanker, der ikke er produktive, så skal du altså lære at tænke anderledes. Og det lærer du igennem Lynge-metodens nye færdigheder. Hvilken værdi vil det have for dig at få tanker, som du selv kan kontrollere? Tanker, som skaber flere positive følelser, flere positive kropssprog og flere positive oplevelser i dit liv. Hvis det vil betyde noget for dig, så skal du måske overveje at arbejde med de her ting, så du kan lære det samme, som alle de andre har lært, som du har set på de her videoer. Jamen Søren, hvorfor skal jeg så have et kursus i at udvikle mine færdigheder? Ja, det skal du have for at løse alle dine problemer. Fordi du mangler energi, og du spilder din energi på ting, som er dumt. 80% af din energi, det er da fuldstændig tåbeligt, hvis jeg kunne træne dig i at bruge din energi mere konstruktivt, skabe større resultater, blive mere effektiv, tjene flere penge for den sags skyld. Man skal simpelthen arbejde med sine færdigheder, fordi man skal ændre sin uhensigtsmæssige dårlige livsstil. Og fordi, når vi tager vores problemer med i seng, så har vi jo forklaringen på, hvorfor der er uro. Hvorfor der er spændinger, hvorfor vi ikke kan sove, og hvorfor vi har det dårligt nogle gange. Det er jo ikke for sjov skyld, man er hjertebanken. Altså dine følelser, det er jo som en instrumentbord i en bil. Den indikerer, når der er noget galt. Og hvis du ikke kan sove om aftenen, hvis du er uro, hvis du er irriteret, hvis du er vred, hvis du oplever stress, så er der altså nogle tydelige advarselssignaler om, at du præcis skal gøre noget anderledes her og nu. Men det, der er problemet med mange mennesker, det er, at de får ikke gjort noget ved det. De forbliver i deres comfort zone. Og det er en af de største trusler mod menneskelighedens sundhed, det er, at vi forbliver i vores comfort zone. Den vigtigste ressource, du har, det er jo din sundhed. Hvad er mere vigtigt end den? Hvad hjælper det at have 15 millioner på din konto, hvis du er syg? Venner, alle problemer, de kan løses. Og alle mennesker kan lære at blive en god problemløser. Og det er måske en af de vigtigste færdigheder, som du overhovedet kommer til at lære, mens du er i det her online-kursus. Men hvor mange mennesker går ikke og bruger alt deres krudt, alle deres mentale ressourcer på at tænke på frygt og problemer? Vi skal huske på én ting. Det er, at du dør kun én dag. Alle de andre dage, der er du altså i live. Og dem skal du lære at nyde. Og ja, vi dør, når vi dør. Det kan vi ikke ændre på. Men indtil da igen, så skal vi altså lære at skabe de optimale betingelser for livskvalitet, mens vi er i live. Og nyde det ene liv, som vi har. Og tro mig, det er jeg ekspert i. For jeg har af alle mennesker virkelig nyt mit liv. Prøv at se her sidst, jeg sprang i faldskærm. Den kommer her. Det er det altså ikke, fordi jeg er bedre end andre. Det er, fordi jeg har skabt en metode, der får det rette mindset frem i folk. Jeg fokuserer altså ikke at bruge 80% af min tid på problemer, men jeg fokuserer på at bruge alt mit krudt på at løse mine problemer og lave en indsats, der gør, at jeg mindsker mine problemer frem for at forøge dem. Det er altså et mindset, som optimerer din livsstil. Hvor mange timer har du ikke brugt på frygt, problemfokus, det ukontrollerbare vilkår? Ser du, hvis du gør det, lad os bare sige 80%, som vi sagde før, ja, så kan man prøve at lave regnestykket. Det kunne da meget sjovt at se, hvor meget har Karen Kedelig fra Farum brugt på at tænke i problemer med 80% af hendes mindset fra hun var 15 år gammel. Ja, vi sover jo cirka 7 timer i døgnet, og vi har 24 timer. Det vil sige, at der er 17 timer at være vågen i. Og hvis så Karen hun har brugt 80% af de 17 timer på at tænke på ting, som hun ikke kendte på, gange 365 dage, gange 20 år, ja, så har hun altså brugt måske 30-40.000 timer i at fokusere på noget, hun ikke kendte på. Hvor meget energi tror du ikke, det dræner? Prøv at tænke på, hvis hun har brugt de 30-40.000 timer på at tjene 120 kroner i timen. Ja, så har hun haft over 4 millioner. Det kunne du måske også have haft, hvis du brugte dit krudt på at handle, frem for at tænke. Jeg har valgt at bruge mit liv på arbejde. Jeg har valgt at bruge mit liv på at være effektiv. Og derfor har jeg selvfølgelig også brugt mere krudt på at arbejde, og dermed tjene flere penge.
Og det har jeg da fået masser ud af. Jeg har da et liv, som er en drøm, som jeg glædes over hver evig eneste dag, og jeg føler ikke, at jeg har nogle problemer, for dem får jeg altså løst allerede inden de kommer. Og ja, du må da virkelig undskylde, men jeg har altså skabt en metode, som jeg udlever, hvor jeg ikke har brugt 2 sekunder på at bekymre mig. Du kommer jo ikke til at leve længere af at bekymre dig. Du kommer heller ikke til at leve kortere af at bekymre dig. Men du kommer med garanti til at leve langt dårligere af at bekymre dig. Det kan jeg garantere dig for. Og det er dumt at bekymre dig om noget, du ikke kan ændre. Men det er da lige så dumt at bekymre dig om noget, du kan ændre. Så kan du lige så godt bare ændre det, i stedet for at bruge krudt på at tænke på, at du kan ændre det. Jeg føler i hvert fald, at jeg har anvendt min tid fornuftigt. Og det er i dag giver mig mulighed for at leve det liv, som jeg gør. Jeg elsker mit eget liv. Jeg elsker mit eget spejlbillede. Det er ikke, fordi jeg er selvglad. Selvglad, det betyder ikke, at du elsker dig selv. Det betyder bare, at du ikke elsker dig selv højere end andre mennesker. Men det er da vigtigt at elske dig selv, for du kan ikke elske andre mennesker højere, end du elsker dig selv. Så hvis du gerne vil skabe en bedre verden, så start dig ud med at bruge krudt på at elske dig selv. Start dig ud med at lære at være mere produktiv igennem nye færdigheder. Det er da ikke for sjov skyld, at jeg har haft overskud til at lave juleaftener for fattige og ensomme. Det er da ikke for sjov skyld, at jeg har hjulpet tusindvis af mennesker til at få et bedre liv. Det er da fordi, jeg har haft den nødvendige energi til at gøre det, fordi jeg ikke har spildt min energi på alt muligt andet ligegyldigt lort. Jeg har altså brugt rigtig meget krudt på, hvordan man kan stoppe overtænkning og bekymringer og grublinger om fortiden. Og jeg tror faktisk også, at jeg er den eneste i Danmark, der har skrevet en bog om overtænkning. En eneste bog, som handler om overtænkning, hvordan man stopper overtænkning og bekymringer og dermed angst og stress i sit liv. Men de fleste mennesker, de vælger det ikke, fordi de står stille. Fordi at de er drevet af frygt, og det er trygt der, hvor de er, og derfor kommer de aldrig til at flytte sig. Man er i det, man kalder komfortzonen. Det er også årsagen til, at mange mennesker de har de samme kedelige arbejde hele deres liv. Ser på de samme kedelige kollegaer. Ser på den samme kedelige bil, som nærmest skulle tro Jesus og disciplene lige har haft før dig. Der ligner en, der er 2000 år gammel. Og man ser det samme kedelige oplevelser i livet. Man kommer ikke til at rejse, man oplever ikke Brasilien. Man sidder bare der uinspireret og tæller rillerne i sine fløjelsbukser. Hvis man bare sidder i komfortzonen, ja, så forbliver man i den samme elendighed. Men som jeg altid har sagt, hvad er der i vejen med at skifte arbejde? Hvad er der i vejen med at tage ud og rejse? Hvad er der i vejen med at tage et halvt år fri? Nogle gange så skal vi altså lære at tænke anderledes, hvis vi skal have det anderledes. Faktum er, de fleste mennesker, som kommer videre, det er folk, der vælger et program, en metode, en mentor, som kan træne dem, skubbe dem, eller måske klappe dem på skuldrene og give dem vejen frem igennem nye værktøjer. Men selvfølgelig kan du også blive, hvor du er. Sidde og gøre det samme, som du altid har gjort. Sidde og se på Airport på tv og betragte runestenen, eller hvad de hedder. Kig på sin guldfisk osv. osv. Men pointen er bare, at man kan også få et bedre liv, hvis det er vigtigt nok for dig. Jamen Søren, jeg har ikke råd. Råd? Det er altså noget af det dummeste, jeg har hørt. Prøv at høre, hvad tror du, dine problemer koster dig? Problemer er altid langt dyrere, end det at få et bedre liv. Hvad tror du, det koster at være sygemeldt i 2 år? Koster det 500.000 måske? Bare 1 måned ekstra syg, det koster dig en manglende indtægt på 30.000 om måneden. Tro mig, sygdom er altid dyrere end sundhed. Hvad tror du, din skilsmisse har kostet dig? Hvad det koster dig følelsesmæssigt, at du mister din bedste ven, fordi du ikke kan styre dit eget temperament? Ej, stop nu det ævl med penge. Alle mennesker på jordkloden, de kan lære at tjene flere penge. Alle mennesker kan lære at gøre sig nyttige. Hvis du får det psykisk bedre, så kan alle mennesker, der lære at køre en pizza. Alle mennesker kan lære at måske at passe et barn. Alle mennesker kan lære måske at udvikle en hjemmeside, eller oversætte en tekst, eller måske udvikle nogle færdigheder, som kunne gøre en forskel og gøre sig selv nyttig for andre mennesker. Det kan alle mennesker lære, hvis man har det godt. Men det er jo klart, hvis man er proppet med frygt, hvis man mistrives, jamen så er der jo ikke overskud til at snitte grøntsager, eller stoppe med at ryge, eller sætte grænser for sine gode venner, og dermed kommer man bare til at være fastlåst i mistrivelsen. Men der er kun én, der kan vælge dig ud af det her, og det er dig selv. Og der er der en smuk ting, det er, at der er én ting, der er stærkere end en negativ følelse, og det er en sund beslutning. Vi kan altid tage beslutninger om at ændre vores liv. Det er spørgsmålet, om det er vigtigt nok for dig. Nogle mennesker, de gør sig bare mere syge, end de i virkeligheden er, fordi de fokuserer på sygdommen. Forleden dag var jeg inde i et center inde i København, hvor jeg tænkte, sig mig, jeg er kommet til casting på Abernes Planet, eller hvad sker der? Der var der bare mange mennesker, som bare fokuserede på sygdommen, og man kunne se, at de virkelig var syge. Og mange af de her mennesker her, dem møder jeg, de bliver sat fri for sygdom igennem tankerne, og derigennem ændrer de deres livsstil. Og det kan alle mennesker lære. Det er altså ikke raketvidenskab, det er videnskab, som vi alle kan praktisere i vores liv, og derigennem forøge vores færdigheder, og derigennem få en bedre livsstil. Men vi må huske på,
Hvis man kan få det psykisk dårligt, så kan man også få det psykisk bedre. Al succes, det starter med et psykisk overskud og med nye færdigheder. Man skal simpelthen lære at regulere sine tanker og behandle sine tanker på den korrekte måde, så vi ikke fokuserer så meget på det, vi ikke kan ændre, eller ikke fokuserer så meget på at skabe elendighed, som ikke er kommet endnu, men vi skal lære at være nærværende og få et bedre liv. Er du klar til at skabe forandringer i dit liv? Ønsker du, som mange andre, at blive trænet i succesfulde færdigheder og få en ny viden og spændende udfordringer, som vil transformere dit liv? Ja, så kan du altså mindske alle dine problemer. Det er det online-kurset, det vil gøre for dig. Jamen Søren Lynge! Hvis Lynge-metoden den er så effektiv, og den kan lære mig at slippe for alle mine problemer og alt mit angst og alt mit stress, hvorfor er der så ikke flere tusind mennesker, der har gjort det i Danmark? Punkt 1, det er der så også. Men jeg vil gerne stille dig et modspørgsmål. Så hvorfor tror du, der er mange mennesker, der har huller i tænderne, hvis der er så mange tandlæger? Hvorfor tror du, der er så mange overvægtige i Danmark, nu hvor der er masser af kostprogrammer, der kan fortælle folk, hvordan de kan forholde sig slank og sund? Hvorfor tror du, der er så mange mennesker, der spiser overdreven mængder af sukker, nu hvor vi alle sammen godt ved, at det skaber livsstilssygdomme? Faktum er bare, at mennesker, de vælger det liv, som de gerne vil have. Og for dem, det er vigtigt nok, så kan vi alle sammen få et bedre liv. Det er spørgsmålet, om det er vigtigt nok for dig. Og ja, faktum er bare, at Lynge-metoden er ikke for alle. Fordi at vi vil egentlig kun have de mennesker i Lynge-metoden, som har lyst til at ændre deres liv. Og Lynge-metoden, det er dyrt. Men igen, dyrt i forhold til hvad? Hvad koster dine problemer dig? 20.000? 70.000? Hvad er prisen for et bedre liv? Jeg tror, der er mange mennesker, der vil give 100.000 for et bedre liv. 50.000 for et bedre liv. 20.000 for et bedre liv. Men igen, pengene bruger vi jo alligevel. Og jeg kan ikke lade være med at grine, fordi det er faktisk kun vellykkede mennesker, som gider at bruge penge på at få et bedre liv. De vil hellere bruge penge på personlig udvikling, end de vil bruge penge på kaffe latte og pizza og smøger og alkohol og alt muligt andet ligegyldigt lort, dyre abonnementer eller dyrt smart fjernsyn. Hvad vil du helst? Er det vigtigere for dig at få en ny bil og være smart, eller få det bedre psykisk med dig selv? Jeg kan ikke lade være med at grine af min onkel. Han skulle selvfølgelig også have en ny bil forleden dag. Han bruger ikke en krone på personlig udvikling. Han har været negativ hele sit liv og været stresset, men han vil da hellere køre rundt i en stor, flot BMW og føle sig bare en total tøffelhelt. Han har ikke fået lov til at bestemme noget som helst i den bil. Det eneste, han har fået lov til at bestemme, det er farven på udstødningsrør. Sådan en tøffelhelt. Han har kun fået lov til at bestemme ganske lidt, så jeg tror ikke engang, han kommer til at nyde den. Men pointen er, han har garanteret nyt langt mere at bruge investeringen på sig selv, og derigennem få det bedre. Lynge-metoden er for øvrigt heller ikke for alle, for vi gider ikke have alle med. Vi ønsker faktisk kun dem, som virkelig ønsker et bedre liv, og som er klar, eller klar, det bliver man nok aldrig. Hvis du skal vente til du bliver klar, så bliver du i hvert fald aldrig klar. Men dem, der så, om ikke andet, så har taget en sund beslutning om, at nu skal det være nu, at jeg vil ændre mit liv. Så er den her video værd at se? Ja, jeg vil i hvert fald mene med over 200 testimonials og flere hundrede anbefalinger på Trustpilot og på vores hjemmeside, så er det i hvert fald ikke nogen tilfældighed, hvorvidt du får et bedre liv eller ikke et bedre liv. Jeg vil gerne træne dig til at komme tilbage i kontrol i dit liv og i dine tanker. Jeg vil gerne hjælpe dig til at blive mere struktureret og få en intelligent kommunikation både med dig selv og med andre mennesker. Du skal lære at have kaptajnhatten på, så du kan lære at komme i fuld kontrol over din egen valg, over dine egne vaner osv. osv. Derfor vil vi gerne invitere dig ind til en ny måde at arbejde med sig selv, igennem ny viden, øvelser og træning, hvor du får en opskrift på, hvad du præcis skal gøre anderledes. Derudover så arbejder Lynge-metoden rigtig meget med repetitioner. Det vil sige, at vi gerne vil have repeteret igen og igen, hvad du har lært, så derfor skal du hænge nogle øvelser op på dit køleskab, eller bruge en app, hvor du får en positiv morgenbesked hver dag. Og sidst men ikke mindst, så har vi også et fællesskab. Alle, der er i det her online-program her, de får fælles supervision hver uge. Og det gør vi, fordi vi gerne vil sørge for, at du kommer sikkert i mål. Vi vil gerne arbejde hen mod, at du udvikler alle de her færdigheder her. Og vi vil gerne sikre os det ved at tale med dig hver uge. Så vi har et super positivt fællesskab, hvor vi alle sammen kan stille spørgsmål. Og hvis der ikke er nogen, der har spørgsmål, så træner jeg alle i de her færdigheder live hver uge. Og med de her færdigheder her, ja, så bliver det altså som sagt meget svært for dig at udvikle problemer som stress og angst og vrede og alt muligt andet, for det findes der altså konkrete værktøjer til, hvordan du skal undgå. Og som sagt, pengene bruger du alligevel. Men på hvad? Skal de bruges på en ny bil, eller vil du have et bedre liv? Det er det, der står og falder på. Skal vi sammen skabe en forandring i dit liv? Skal vi sammen arbejde hen mod at få dit mindset fri fra problemer, bekymringer og stress, ja, så har du 2 valgmuligheder nu. Punkt nummer 1, det er, at du kan vælge at gøre det alene.
Du kan sige, Søren, ved du, jeg gør, som jeg altid har gjort. Jamen, så får du nok også de samme resultater, som du altid har fået. Men faktum er bare, tit når man selv skal bygge et hus, eller ændre sin mentale tilstand, så går det langsommere. Tit så er det fyldt med fejl. Tit så går man sin omveje, og tit så bliver det dyrere i form af energi og den tid, man spilder på det. Det kan være fyldt med frustration og gøre ting selv, når man ikke har en konkret opskrift. Det kan være fyldt med usikkerhed osv. osv. Men man kan også gøre punkt 2. Vi kan gøre det sammen. Når man gør det sammen med en, der har gjort det 1000 gange før dig, ja, så er det mere effektivt. Det er en konkret opskrift. Det går meget hurtigere. Der er færre fejl. Det er som oftest billigere på den lange bane. Og du skal huske på, den dybe tallerken, den er jo allerede opfundet. Det, der virker for andre mennesker, det kommer selvfølgelig også til at virke for dig. Det her det er altså et koncept, som jeg har skabt for at være den bedste i Danmark til at skabe de bedste resultater i vores mindset. Så hvis du kunne tænke dig at skabe nogle resultater, der ligner dem, som du har været vidne til i den her præsentation i dag, jamen så gå ind og tilmeld dig i dag. Så det er altså nu eller aldrig. Gå ind på lyngemetoden.dk og vælg vores online kursus, og så vil jeg love dig for, at vi nok skal få dig i mål hver evig eneste uge i mange uger fremover. Når du er tilmeldt dig, vil der ske følgende 4 ting. Punkt nummer 1. Vi vil ringe dig op og byde dig velkommen og lige lytte til, hvad problemer og udfordringer du har, så vi sammen kan finde nogle gode løsninger. Punkt nummer 2. Et univers vil åbne sig i vores e-learningsprogram. Punkt nummer 3. Du vil kunne få personlig supervision sammen med andre hver evig eneste uge over Zoom. Og igen, sidst men ikke mindst, så vil vi give dig en velkomstgave, som består af, den venter vi med. Du får en velkomstgave, der bliver rigtig godt. Det er en, der kommer til at gøre noget godt. Der er noget at læse i, som er rigtig godt. Der er noget at lytte på, som er rigtig godt. Og der er noget, du kan hænge på din køleskabslåge, som er rigtig godt. Og det kan du roligt glæde dig til. Ellers så er der bare tilbage at sige tusind tak for i dag. Jeg glæder mig ubeskriveligt meget til at møde dig, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi får ringet dig op, så vi kan få dig med til at udvikle færdigheder, så du kan komme med alle de mennesker i Danmark, som også gør det her, og som kan være med til at skabe en bedre dig, et bedre land, bedre venskaber, mere kærlighed i verden og alt muligt andet. Det er vores mission, at alle mennesker skal have det godt gennem nye færdigheder. Velkommen ombord. Hej så.